Hjertelig velkommen til den her video. Jeg står lige nu ved Circle K, og det er ikke fordi jeg skal blive her så længe. Mig og Balder, som er min netter, der holder kameraet lige nu, vi skal til Speedway i Vojens, fordi at Monster Energy har inviteret mig ud. Og det har de den grund, at jeg simpelthen blevet ambassadør for Monster i Danmark, og det er en drøm, der går i opfyldelse. Jeg har næsten drømt om det her i sådan noget 3-4 år, og det starter egentlig lidt ud med, at jeg havde det her Monster, som jeg tænkte på min stream. Og nu er det simpelthen udviklet sig til, at efter 3 års dialog med Monster, så er jeg simpelthen blevet ambassadør som en af de eneste i Danmark. Jeg tror faktisk kun, der er en anden, og det er vist en sportsatlet. Så det er der ikke så mange, der kan sige, det er gjort. Og spørg Kasper, han har kan. Ja. Det vil han også gerne have haft. Men i hvert fald, det skal vi ned til Vojens nu. Og så vi er lige nu i Åben Rå, så sådan 20 minutter derfra. Men vi skal så til Vojens, og så skal vi se det spilbord der og se, hvad det går ud på. Vi har fået nogle VIP-pladser, som er rigtig eksklusive, og vi får noget lækkert mad og alt sådan noget fisk der. Så skal vi også møde nogen fra Monster af. Så og så selvfølgelig lige møde nogle monsterpiger der herude. De er ret fine, det ved jeg. Men jeg tænker, vi hopper ud af nu, så hop med ind. Hvad så, Jack Second? Er du klar til Speedway? Ja, 100, mand. Vi er kommet til Vojens nu, og vi skal ind og finde det sted, vi skal være. Vi har sådan en VIP-badge her, fordi vi er very important person, tydeligvis. Jeg kan se her, VIP-telt åbner. Det gør det fra 15.30 til 16. Og klokken er 1:16, så der er noget velkomstinformation nu, faktisk. Så det skal vi over her nu. Okay, guys, så vi kommer ind for, vi har fundet VIP-mad her. Det er forretten. Der er noget laks, der er noget... Jeg har faktisk miljø på der. Serrano skinker, mozzarella tomat og sådan noget asparges og rygeost, der er muligt andet sjovt. Det ser godt ud, men jeg ved ikke, om det smager så godt. Okay boys, vi skal hen til bilen nu, fordi jeg har lige snakket med Monster. Og de har nogle gaver med til mig, fordi at, jeg er sjovt nok lige blevet ambassadør. Så de kommer herover med deres bil, og så skal vi have læsset noget over i min bil. Og jeg tror ikke bare, det er nogle kasser Monster. Jeg tror, det er lidt federe, for de har sagt, hvad det er. Så, men jeg har fundet ud af, at mig og Balder, vi har fået sådan et kort her. Og det kort, det kan gøre, at mig, Balder og to andre, vi får en eksklusiv plads inde på selve fucking banen. Vi kommer til at sidde midt inde i, hvor det kører rundt om. Det er helt sygt. Altså, forestil dig at sidde midt inde på en fodboldbane eller sådan noget, midt inde på en håndboldbane. Det er jo fucking sygt. Så, men det regner lige nu. Vi skal over bilen, så kommer de lige her om lidt. Så det bliver vildt. Good boys. Monster lige været her. Og vi skal bare lige sætte løs over her. Jeg har fået en hoodie. Broderet hoodie, som det var bare den sidste, de havde i størrelse. Medium. Det var sgu lige godt nok. Og et Monster fucking køleskab. Det kommer til at stå på bagsiden af min, eller bag på bagsiden. Det kommer til at stå i min baggrund stream fremover af planen. Og så skal de også lige en kasse logo. Det er altså... Det er fuld flyv, så det er fucking lækkert. Nice, mand. Og vi skal op og så have noget mad nu her. Og så en gang, så skal vi til at se det der. Der kommer til at være en hel masse start heats. Så jeg der ikke har styr på Speedway, så har jeg det heller ikke. Men der er 24 heats. Heats, det er, kan man sige, runder, hvor der kører 4 ad gangen. Og så skifter de lidt til sådan at køre de der heats der. Og så skal vi sidde i de 8 sidste heats, tror jeg det er. Skal vi sidde midt inde på banen, som sagt. Og det bliver crazy daisy, men ja. Lad os se, hvad dagen den bringer. Dagen i land, det storme brede bøge, nær saltene står strand, nær saltene står strand. You guys. Vi er ved heat nummer 4 nu, og vi har fundet ud af, hvor vi skal sidde. Der skal vi sidde under semifinalen og finalen midt ind i det hele. Det bliver så fucking crazy, og det var skide nok der. Det er altså lidt nervebindende, fordi det ligner bare, at de er ved at crash ind i en anden ting. Jeg har aldrig set Speedway før. Jeg så lidt inden, at vi skulle se eventet her. Men jeg ved ikke, hvad det går ud på, men jeg tror, jeg har fået nogen idé. Og jeg mener, det her det er 1 ud af 10 andre Grand Prix'er. Der er blevet spillet 7 indtil videre, det er det 8. Eller spillet kørt 7 Grand Prix'er. Det er det 8. Grand Prix, så er der et Grand Prix. Jeg ved ikke, hvad for nogle lande det er, det står i sin hæfte. Men der er 2 andre lande, der skal være Grand Prix igen. Og så tror jeg, det er den, der har fået flest point over de samlede Grand Prix'er, der så vinder verdensmesterskabet. Så det her, det er nogle af de verdens bedste til at køre Speedway.
Og, alle de år, som vi ser jo... Det ser sygt nok ud, og det kan godt være, at man skal få det en dag. Jakob, nu kan jeg måske spørge... til den, som vi kan se her bagved. Så er det altså her, hvor alle de der, der inde og kører, de kører ud gennem her og så ind på banen. Og der kommer til at være nogen, der er inde og løber der med sin bike der. Jeg ved så ikke, om det er en fra en teammate. Men ja, så skal vi tage derind. Fuck, man. What the fuck, man? Det var fuldstændig vanvittigt. Det er crazy. Og der er nogle fans, der sidder ud, der bliver lidt crazy over, at jeg bare går med på banen. Okay guys, vi sidder midt inde på stadion lige nu, som I kan se. Alle mennesker sidder rundt omkring os. Jeg ved ikke, om de kigger på os, men det er lidt nøjeren, fordi normalt streamer jeg jo foran 500-1000 mennesker. Men at sidde sådan i midten af alt det her, that's goddamn crazy. Der er noget fyrkeri derovre, der skal til at skyde sig her efter, og jeg tror lige, der har været finale. Jeg er ikke lige opfanget, det tror jeg, fordi det går så stærkt, men folk er lige ved at tage hjem nu, og der skal til at være noget prisudrækning som nu. Guys, jeg står ikke på Roskilde Festival lige nu. Jeg står faktisk på stadion efter alle er skredet. Det var det for i dag. Det har været en fed oplevelse at så se Speedway for første gang. Og det var noget af en oplevelse at så se det midt inden for stadion af. Jeg vil gerne sige tak til Monster for at sende mig afsted. Og jeg er utrolig klar og parat til at se, hvad det her ambassadørskab sammen med Monster det kan bringe. Jeg vil gerne sige tusind tak, fordi I så med i videoen her. Og hvis I gerne vil se flere ekstremsport videoer eller andre ting, hvor Monster de er med ind over, fordi de er nogle kæmpe drengerøv, og de er med til at sponsorere sådan nogle eventer, hvilket er fucking fedt. Motorsport, store biler, alt det der, damer, monsterdamer, alt det der, det er voldt lækkert. Så det ser jeg fucking meget frem til. Vi ses i min næste video, guys. Nu er det fucking godt. Hey. Okay.